de vokser som mennesker ved at være. Ja. Det så jeg synes, det at have med unge mennesker at gøre, det gør jo også, at jeg forbliver ung, synes jeg. Altså, prøver. Okay, prøver at forblive ung. De unge bliver mere og mere provokerende, synes jeg. Jeg ved ikke, om det er mig, der bliver ældre. Og der er meget tryghed i forhold til lærerne, fordi at vi også har en masse elevsnakke, hvor man kan få lov at snakke med lærerne, hvis man har problemer. Og jeg føler, at det bliver mere sådan en venneforhold, i stedet for en autoritetsforhold. Jeg synes, vi er rigtig gode til at lave fede oplevelser og gøre det sammen. Så nogle af kommer bare bullerne frem, og andre de skal sådan lige have lov at lande, og alt kan fungere. Vi tager det forskellige tempi, som vi plejer. Også lidt klichéagtigt at sige, for at behandle folk ens, så behandler vi dem forskelligt. Så det er der, hvor jeg synes, vi er menneskekendere.